Hej, jeg læser fra det gamle testamente af 1931. Josvas bog kapitel 7. Og det er min kat, I kan høre, der spænder, der ligger her ved siden. Det er bare, hvis I er i tvivl. Men israelitterne forgreb sig på det bandlyste, i det Akan, en søn af Kami, en søn af Sabdi, en søn af Sea, af Judas stamme, tilvendte sig noget af det bandlyste. Der pludselig Herrens vrede op mod israelitterne. Derpå sendte Josva nogle mænd fra Jeriko til Ai, som ligger ved Bet-Aven, østen for Betel, og sagde til dem, drog op og udspejt egnen, og mændene drog op og udspejtede Ai. Og de kom tilbage til Josva, sagde de til ham, lad ikke hele folket drage op, lad en 2-3.000 mand drager op for at indtage ej. Du behøver ikke at umage hele folket. Med at drage det op til de er få, så drog henved 3.000 mand af folket derop, men de blev slået på flugt af jitterne. Og jitterne dræbte 36 mænd, eller så af dem. De forfulgte dem uden for porten ind til stenbrudene og huggede dem ned på skråningen. Der sang folkets mod og blev til vand. Men Josva og Israels ældste sønderrev deres klæder og faldt på deres ansigt på jorden foran Herrens ark, og blev liggende til aften, og kastede støv på deres hoveder. Og Josva sagde, ak herre, herre, hvorfor lod du dette folk gå over Jordan, når du ville give os i amoriternes land en hånd, og lade os gå til grunde? Havde vi dog blot besluttet os at blive hinsides Jordan? Ak herre, hvad skal jeg sige? Nu Israel har måttet tage flugten for sine fjender. Når kananæerne og alle landets indbyggere hører det, falder de over os fra alle sider og udsletter vores navn af jorden. Hvad vil du nu gøre for dit store navns skyld? Da sagde Herren til Josva, stå op, hvorfor ligger du på dit ansigt? Israel har syndet, til de har forbrudt sig imod min pagt, som jeg pålagde dem. De har tilvendt sig noget af det bandlyste. De har stjålet, de har skjult det, de har gemt det i deres oppakning. Derfor kan israelitterne ikke holde stand over for deres fjender, men må flygte for dem, til de er hjemmefaldet til band. Jeg vil ikke mere være med jer, hvis I ikke bortrydder bandet af jeres midte. Så derfor op, lad folket hellige sig og sige, hellige eder til i morgen, til så siger Herren Israels Gud, der er band i din midte, Israel, og du kan ikke holde stand over for dine fjender, før I skaffer bandet bort fra eder. I morgen skal I træde frem stamme for stamme, og den stamme, Herren rammer, skal træde frem slægt for slægt, og den slægt, Herren rammer, skal træde frem familie for familie, og den familie, Herren rammer, skal træde frem mand for mand. Den, som der rammes, fordi han har det bandlyste gods, skal brændes til lige med alt, hvad der tilhører ham. Til han har brudt Herrens pagt og begået en skændselsdåd i Israel. Tidlig næste morgen lod Josva Israel træde frem stamme for stamme, og der blev Judas stamme ramt. Derpå lod han Judas slægter træde frem, og Seiriternes slægt blev ramt. Derpå lod han Seiriternes slægt træde frem familie for familie, og Sadi blev ramt. Derpå lod han dennes familie træde frem mand for mand, og der blev Akan ramt. En søn af Kami, en søn af Sabdi, en søn af Sea, af Judas stamme. Der sagde Josva til Akan, min søn,
Giv Herren Israels Gud ære og pris. Fortæl mig, hvad du har gjort. Døl ikke noget for mig. Akan svarede Josua, ja, det er mig, der har syndet mod Herren Israels Gud. Således gjorde jeg. Jeg så imellem byttet et praktisk babylonisk kappe, 200 sikkel sølv og en guldtunge på 50-20 sikkel. Det fik jeg lyst til, og jeg tog det. Se, det ligger nedgravet i jorden midt i mit telt. Sølvet nederst. Da sendte Josua nogle folk hen, og de skyndte sig til teltet. Se, det var gemt i hans telt, sølvet nederst. Og de tog det ud af teltet og bragte det til Josua og alle israelitterne og lagde det hen foran Herren. Men Josua tog sammen med hele Israel Akan til at søn og sølvet, kappen og guldtungen og hans sønner og døtre, hans hornkvæg, æsler og småkvæg, hans telt og alt, hvad der tilhørte ham, og førte dem op i Akors dal. Og Josua sagde, hvorfor har du styrtet os i ulykke? Herren skal styrte dig i ulykke på denne dag. Derfor stenede hele Israel ham, og de brændte, eller stenede dem. Og de opkastede en stor stendyse over ham, som står den dag i dag. Der lagde Herrens heftige vrede sig. Derfor fik stedet navnet Akors dal, som den hedder den dag i dag. Det var det kapitel.